vi ned i havnen, vi kan tænke, den eneste vej, det var luften af det. Men vi var sgu, så skulle vi ud og hente den eller vores døde slået den. Jeg hører folk her, som siger, at når de lystbådehavnen, når de sidder der på deres sejlbåd ved morgenkaffen, så kommer de til at kigge ned i vandet ved siden af båden, når en skal spytte ud i vandet, hvad ved jeg. Og så står der pludselig en vand, sådan der svævende lodret i vandet, en meter under vandoverfladen. Jamen sådan går det nemlig, fordi en død person går ned i vandet der på den måde, at først står de sådan, og så længe der er luft i lårene, når luften kommer ud på vandet i, så synker de ned og lægger sig med forsiden mod havbunden. Men der kan godt gå et døgn eller så, eller måske mere. Og i den periode, der kan lille i princippet svæve rundt i vandet. Det er meget uhyggeligt for.